Hej alle sammen. Hej alle sammen. Axel og Peter her fra Rødgrød med Vødgamers, og vi er tilbage i Minecraft. I sidste episode der fandt vi en masse ressourcer, som nu er ved at være færdige, og Peter han kunne ikke finde ud af at optage i sidste episode. Og der var mange ting, så i sidste episode der så vi det fra hans synspunkt, eller fra mit synspunkt, hvilket var meget interessant, så nok. Lidt sandet ind, Axel, også. Ja, sandet, når jeg er god idé. Nu er der jo ikke plads til hjernen. Nå, jo, det var der lige næsten. Men nu regner vi med at tage tilbage til vores til vores base. Kom så, op, misser, op, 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 farvel. Det var for meget, eller hvad? Det ved jeg ikke. Ja. Så nu tager vi tilbage. Nej, det kom kraftedeme igen. Det er sgu ikke godt, det her. Oh. Vi skal lige have sendt den op først. Ja. Ellers vil du være, så prøv at se, jeg har en idé, Peter. Hvorfor er det, den ikke kommer ind? Jeg har en idé, Peter, jeg har en idé. Nej, men jeg er på vej med at sende den. Nej, vent, jeg har en idé her, det er rigtig god. Jeg har lige sendt den op, jo. Jeg har verdens bedste idé, Peter. Jeg har verdens allerbedste idé. Jeg har allerede gjort det forkert. Nå, den der, jeg har sendt dem væk. Den er på vej endnu, Axel. Hvordan fanden? Skal jeg bare højklippe på den med kul eller hvad? Ja. Get der sted med, jo! Hvor er min Minecraft? Det må du lige finde ud af. Den er lige kørt til en vej, Peter. Ej, jeg laver en til mig selv bare rundt. Peace, ja, jeg har du har lige brugt min, ikke? Ja. Vi ses også. Jeg tror ikke, der er noget jern tilbage. Jeg har dig i jern tilbage. Jeg havde noget på mig. Heldigvis. Ellers havde det været rigtig godt. Okay, den der furnace-ting der, ikke? Dårlig idé. Den sinker mig nu. Det er da hyggeligt. Så kan vi lege ved et tog. De mangler stadig ikke sådan noget, hvor man kan sætte dem sammen. Det kunne være nice. Synes jeg i hvert fald. Nej! Det kan jeg heller ikke. Ej, hvor er det irriterende. Se nu, Axel! Og se, du ryger tilbage igen, ikke? Næsten. Come on! You can make it! Oh, nice. Fuck, hvor du kører langsomt, Peter. Jamen, det er jo den der, så kører man ind i den, så sænker den ens fart. Det var den dårligste idé ever, Axel. Det føltes som en god idé. Ja, men det var det ikke. You can do it. Oh. Wow. You can do it. Okay, Axel, hvis det er til den plan med, at vi skal løbe langt til venstre og starte helt forfra, ikke? Det er først senere, det er ikke? Ja, det ved jeg godt. Men så er vi altså også nødt til at hente togbanerne. Okay. Come on. Det kommer til at tage fucking lang tid. Så lad os lave en lidt tættere på jorden i stedet for. Hvad? Vi kan også bare vente med togbanen til senere, når vi har bygget stedet op. Der var hot. Prøv at se nu, hvad sker der nu her? Sagde han med bange anelse. Den længste togtur ever! Det her, det er S-toget. Det er i hvert fald ikke ekspres. Hej! Ja. Det var en ret dårlig idé, det der. Jeg ved ikke, om du kan se. Men vi er nødt til at skynde os lidt. Ja. Er det hernede? Nej, hernede. Sand. Herhen. Cobblestones. Redstone ting herhen. Ja, hvorfor har jeg så meget? Jern, det skal være nede i de gode tingskasse. Idiot, mand! Har du stress på? Ja. Er der mere tilbage? Ja, det er meget. Okay, træting. Hvor fanden er det træting? Hvor fanden er det træting, skal det? Ja, der ligger mere tilbage nu, Axel. Jeg tror kun, der ligger to ting eller sådan noget. Problemet er bare mange af dem special ting, som skal... Og der ligger ikke mere nu. Nej, der ligger ikke mere nu, vel? Så skal resten af special ting i banen. Hvor skal vi lægge togbanen-tings derhen? Det må være inde i den der billedramme i billedrammen, så.
Jeg sætter vognen med, hvad hedder det, kisten tilbage igen. Hov. Ja, vognen med fønisen kan du godt smide. Hold, jeg røg ud på den anden side. Hov, lad os synge, vi skal herind. For sjælve det! For sjælve det! Nå, der er en dør heroppe. Hov. Jeg var faktisk i IKEA her forleden. Hvor vi fik aftensmad. Svenske sjøboller. Nam, eller noget. Vi mangler stadig at lave mange af de her rum her. Nej. De står bare helt tomme, nemlig. Nej. Jo, de kører. Nej, nej. Ren indbildning, du. En eller anden dag, så logger jeg på, og så gør jeg det bare sig selv. Det er bare jorden, jeg snakker. Svenske sjøboller. Jeg føler, jeg har så mange ting i min inventory. Jeg skal have nogle diamanter til at reparere. Gør det bare. Går så det XP at reparere? Ja, det gør det. Nå, når det bliver nat, så er vi altså lige nødt til at gå ud og farme lidt XP. Yes. Jamen, det gør vi bare. Det koster Vi skulle egentlig også bygge... Fanden nej! Hvad er det? Det er med for dumt. Hvad er det? For at reparere den der skål, ikke? Er den ikke enchanted? Nej. Den er ikke engang enchanted, så koster det mig 4 diamanter at reparere den. Det koster 1 diamant for at lave en ny skål. Desuden også, når du har enchanted dine ting og reparerer det, så mister du enchanted, ikke sådan? Nej, man gør ikke. Nå, okay, det er kun, hvis man bruger 2 ting og sætter sammen. Og min er ikke engang enchanted. Så er det fuck det. Vi mangler også at gøre noget inde i det her rum. Hvad hedder det? Vores spisesalen hernede, eller vores stue hernede, den er færdig. Og vi mangler også en masse bogreoler her. Vi mangler sindssygt mange bogreoler til at lave gøre det her rum herinde. Nå ja, der mangler vi læder, så vi skal faktisk ud og slappe nogle køer. Og vi mangler også nogle malerier herinde, der ser bare fucking kedeligt ud. Vi mangler fucking meget en gang imellem. Det er rigtigt. Nå, men så skulle jeg ikke bruge noget XP på noget af det. Har vi enchantet nogle af vores ting herinde? De ting, vi har lavet. Har du lagt alt jernen ned i jernkisten egentlig? Ja. Altså en god ting skift, ja. Ja. Jeg tror faktisk, vi har diamanter nok til at kunne lave vores... Du tog diamanterne, ikke? Ja, du gør. De ligger stadig deri. Okay. Jeg tror, vi har diamanter nok til at lave hjelme og sko til os. Så har vi en helt diamond set lavet. Så skal vi bare have enchantet det fuldstændig. Nice. Og vi skal bruge 3 diamanter mere, Axel. Så kan vi lave den sidste hjernehjelme. Okay. Hvad hedder det? Jeg tænkte, har vi noget... Jeg har her, det var kulkassen. Prøv lige kul op i. Så har jeg været noget krudt. Nogle sadler. Enkeltsadler. Hvad fanden? Du gik ind i din kiste og kiggede. Du har sgu da 3 bøger, mand. 3 hele bøger. Hvad? Havde jeg? Ja, du havde. Nå. Spændende. Kæft, mand. Så siger du ikke engang noget. Næh, jeg vidste ikke, jeg havde dem. Må jeg lige indrømme. Går du ud og slagter nogle køer og laver nogle nye køer, skulle jeg til at sige? Det skal jeg bruge. Hvad skal jeg bruge til at gøre det? Der ligger masser af hvede derinde. Hvede. Har du jern, hvad hedder jeg, har du sporene? Fordi så ligger dem over her. Der har vi spor. Nej, sporene lagde jeg op i den der billedramme i billedrammekisten. Nå, okay. Men jeg kan lige gå op og hente dem. Så ligge dem der. Det er nemmere. Jeg skal bruge noget hvede, så. Jamen, der er masser inde i madkisten siden af. Jeg skal også bruge noget. Oh god, jeg har mange kul lige nu. Sporene der. For det spor. Sådan der. Fy for fanden, vi har meget af. Hey, der er også noget læder der. Og der er også en bog. Okay, så kan jeg måske lave en masse bogreoler. Så skal jeg bare bruge noget træ. Er det ikke 3 bøger til en bogreol nærmest? Jo. Og for at lave en bog, så er det været det. Det er papir og læder eller sådan noget. Go crazy, Elgiganten. Go crazy, Elgiganten. Elgiganten er en dejlig butik.
Just saying. Synes du ikke det? Jo. Jo jo, helt sikkert der. der er papir her. Hvad fanden laver der papir her? Nå. Nu regner det. Good time to kill. Det er sovens dag. Der er nogle... Jeg husker at tælle, hvor mange køer du kan få ud af det. Også. Jeg slår bare et par stykker ihjel her, så burde det gå op. Jeg slår en til. Sådan der. Sådan cirka. Okay, først er de her skram for dig, og så bagefter så giver du dem sådan til, at du kan yngle igen. Slår du 6 køer ihjel? Ja. Det vil sige, at der skal være 12 i møde for at kunne lave 6 køer, Axel. Det er der også. Det tror jeg ikke. Der er 12 køer her. Og små, ikke? Altså, 12 med de små nu. Ja, 12 med de små, Axel. Ja, de bliver voksne. Ja, jamen, det giver jo stadig, det kommer jo stadigvæk ikke til at gå op. Du har slået 6 køer ihjel, ikke? Ja. For at du kan lave 6 køer, så skal du bruge 12 køer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Men jeg har jo slået dem ihjel først. Først får jeg dem alle sammen til at avle, så de laver en hel masse køer. Og så slår jeg 6 ihjel. Der er mere end 12 her, tror jeg. Ja, men det går stadigvæk ikke op. Det går da 100% op. Nej, det gør ikke. Det gør det da. Der er da lige så mange køer, så der er kommet derned. Nå, er det det? Hvis vi siger, at der er 12 til at starte med, og jeg så går ned og laver 6 nye, og så slår 6 ihjel. Ja, så går det op, ja. 12. Så går det op, ja. Det var bare ikke sådan, du sagde det. Tror du lige, du er noget? Det var sådan ikke sådan, du sagde det, spørgsmål. Okay, fanden. Der er noget mad. Kom herop med deres læder, hvis de havde noget. Jeg havde de 6 stykker. Fantastisk. Åh, jeg har meget rå bøf. Det sætter jeg lige ind og stege først. Køkkenet. Hvis vi har lige stegt jern herinde. Guld. To borreol. Det er lidt mere i hvert fald. Det var bedre end ingenting. Har vi noget lapsilapsuli eller andet sted? Ja, heroppe. Okay, jeg kommer op. Så kan du lige kaste det der ned også. Nom. Hvad blev vi enige om, vi skulle lave et eller andet, når vi har lavet 250? 200? Nej, 150. Er det sådan noget special? Jeg ved det ikke. Jeg laver et beauty touch i hvert fald, som kan være i starten. Må jeg bede om læder? Ja. Nå, men jeg tænker et eller andet med subs nu, når vi har subs inde på. Det ved jeg ikke. Det jeg synes ikke, men det tror jeg, du har sagt, vi skal, så det skal vi vel. Jeg har aldrig sagt det. Jeg ved det ikke. Har jeg sagt sådan noget mærkeligt? Det kunne du godt have fundet på. Naha. Så jeg tager sådan en der og putter blå farve siden af den bunder der. Ja, hey, 4 bogreoler. Fedt, mand. Ah. 4 bogreoler. Axel, det er nat. Vi skal teknisk set udenfor at slå ihjel. Hvorfor det? Jeg skal i hvert fald bruge lidt XP, sådan til at jeg kan enchante noget. Men vi skal jo også op og begynde at bygge de der huse deroppe ved vejen. Ja, men det kan vi da ikke gøre om natten, jo. Men I kunne sove. Nej. Jo. Nej. Jeg skal bare lige se, om den kan. Så jeg kan give en eller anden 26. Ja, 26. Ja, men det er 30, du skal have, før du får det. Nå, det er det, du... Jeg tror du ville bruge bogregionerne til pynt. Nej. Sgu da. Det er jo det. Mangler jo her mange bogregioner. Jeg tænker, du lige om mig. Mangler her mange til pynt. Jo. Så lægger jeg. Hey, what the fuck? Then to walk through a door. På min skærm var jeg gået igennem det, og så får jeg tilbage igennem døren igen. Oh shit, der er mange der hen. Jeg har endda fundet ud af, hvordan man laver farvet glas nu. Du lægger farven i midten, og så tager du bare glas udenom. Pas på deroppe. Piu. Jeg har 30 nu, faktisk. Det har jeg ikke, men jeg kan godt vente. Nå, det kan jeg. Okay, fint. Så lad os komme ind indenfor. Let's get indoor. Jeg skal faktisk tilbage til den anden base for en charme den. Hvad? Nå, til den gamle base. Det skal vi så ikke. Stein sendte mand.
Uff, og Lasse med hatten, og John og Ras. Så er der det. Jeg tager diamondbukserne der, og så kører jeg min vej. Hvad? Vi skal jo lige sove. Okay. Jeg er så bare fader, der ligger og sover. Ja, det må man sige. Og bagefter kommer det sådan i søvne. I'm your father. I'm your father, Luke. No! Så går jeg op og begynder at bygge på de der huse der. Gør det. Der nej, det regner heller ikke mere. Woohoo! Fantastisk. Beep, beep, beep. Det er meget sjovt at se udviklingen, når man kører fra vores nye hjem til det gamle hjem, ikke? Mhm. Hvad for en udvikling? Bare indretningsmæssigt udvikling. Nå, på den måde, ja. Og det er meget smukt. Der er ikke noget, jeg havde sådan et rum fyldt op med furnish et eller andet sted. Det hernede. Vi skal også, den der, vi har de der autocover, der, dem skal vi huske at bruge. Bare putte din. Beskyttelse. 4. Ja. Udødelighed 3. 5. Okay, det var bare nether brick, vi har hernede. Så det var ikke noget det, jeg kunne bruge. Så heroppe igen. Og så, hvad hedder det? Sten. Sådan, ja. Det tager lige det. Slimey igen. Kom hen, slimey. Kom hen, slimey. Også i det næste update, så kommer man til at kunne, hvad hedder det, stakke. Eller lave stakke af de der, af de der, hvad hedder det, døre. Så det er slut med det der med, at hvis man skal have flere døre, at det bare fylder hele ens inventory. Mm. Det bliver meget dejligt. Det bliver okay i hvert fald, må man sige. Det er sikkert. Så mangler jeg bare min hjelm og mine sko. Så det er 60 XP mere, jeg skal have. Hvor er du henne ovenpå? Ja, men jeg er i gang med at gå i gang med det der med, at vi skulle bygge nogle hus. Så må vi have fundet ud af, hvordan vi laver de der potions, så vi kan clear nogle af de der villager. Ja, yeah, eller noget. Nu er det også bare for, at det ser lidt godt ud heroppe. Hvad i alverden er det? Det er solsikker. Det er flot. Ja, helt sikkert. Kan du ikke lave en dør, tænker jeg? En trædør? Mm. Og en seng eller et eller andet, så får vi det hele til at se lidt beboet ud. En trætte og en sag. Og nogle bedler. Hvis du kan finde noget uld. Og noget træ for den sags skyld. Ja, ja. Jeg ved, vi har en trædør nedenunder faktisk. Den tager jeg lige. Så kan jeg putte kisten ind. Der. Rigtigt. Gør da godt, at du husker rigtigt. Der var nemlig en trædør nede i en af kisten. Slipper man for at lave egentlig? Ja. Kan nok til 4 vinduer. Laver 2 herover. Er det ikke sådan, man laver en billedrum? Er det sticks, man skal bruge? Det er sticks, ja. Og ul i midten, ikke? Jo. Nej, det er heller ikke sådan, nej. What? Det er 100 på. Apparently not. Altså ul i midten, og så...
uld i midten, og så pinden hele vejen rundt. Altså, skal det så være hele vejen udenom? Det skal være hele vejen udenom. Okay. Sådan der. Lavede jeg to billedrammer. Blot glas. Ja, jeg skulle bare prøve det. Det er Crazy Daisy House. Man har vi bare et tag. Jeg bygger taget ud af cobblestone. Skal vi hente noget? Nej, jeg havde sgu da taget noget cobblestone med. Luxus. Skal den der fjernes, den der lille tab der? Ja, det tænker jeg. Jeg kan bare gøre sådan her. Så sæt noget lys herop. Ej, det er snibbåndskjæm! Jeg vandt. I nakken. Hey, jeg lavede da i det mindste ikke isklumper. Fuck you. I am king of the world. Det ser meget godt ud. Så mangler vi bare nogle flere huse. Forsættelse følger med husene. Ja, det kan man gøre sådan lidt, når man ikke ved, hvad man skal. Sådan der. Au. Man kan også, jeg tror, man kan gøre sådan her, så smelter noget af det der sne der. Indtil vi får bygget nogle hus. Ja, det gør det også. Ja. Sådan der. Vi har bygget broen, det var rent nok. Mm-hmm. Så vi bygger en kæmpe borg herovre et sted. Ja, en kæmpe borg. Ja. Vi mangler sted, vi skal have de der hoveder der til at lave den der, hvad hedder beacon, op for det der lille tårn, vi har lavet til ja, beacon. Men er der tid til det i den her episode? Er du sindssygt? Nej, vi skal jo have de her fange hoveder, og så skal vi slås mod den der ting, og... Nå ja, men jeg mente, om der var tid at gå ned i nether, prøve at finde noget. Vi kan tage dig henad. Okay. Lad os gøre det. Hvorfor er der ikke noget musik i spillet? Musik er slået fra. Hvad er det, vi sætter musik på 50 eller 40? Er min musik også slået fra? Jeg sætter min den... musik er faktisk... Jeg sætter den... volume er nede på 30, har jeg bare sat den. Til musikvolume? Jamen, så jeg har hovedvolume til 30. Ja, jamen 30, det har jeg også, men hvad har du din musik? Den var helt op på 98, men jeg kan ikke høre noget. 98? Jeg sætter den på 80, så sådan der. Nå, men jeg har bare sat den på 50 nu. For jeg mener også, at vi plejer på det her på 50, men der er åbenbart ikke noget. Fordi der er kommet nye musik og lydindstillinger. Okay, men jeg sætter den så også på 50. Sådan der. Det er fordi, jeg nok har livestreamet, og så har der været hørt dubstep ind over, og så er det dårligt. Hvorfor netherbricks? Sindssygt mange netherbricks i de her. Åh, var det der, vi gik i gang med? Jeg tror, det var til broen. Jeg kan faktisk rigtig godt lide... Det er så nok af nu, tror jeg. Jeg tror, jeg kan faktisk rigtig godt lide den her. Så jeg kan høre din mobil. Ja, det er ret irriterende, ikke? Jo. Derovre med den. Hvad hedder det? Ved du hvad, Peter? Jeg tror også, det er slut på denne episode. Tusind tak til alle, der så med. Husk at give videoen en like, hvis I kunne lide den. Og for at den til foretrukne, hvis I rigtig godt kunne lide den. I kan også subscribe til Rødgrød med Flødegamers for at se noget af det andet, vi laver. Vi laver alt fra Battlefield til RTS. Hvor fanden forsvandt du hen? Okay. Til RTS, til, ja, you name it. Alt, hvad vi lige har lyst til. Meget lystbaseret YouTube-kanal. Ja. Ja.
Så har vi også en... du skal tage den ene del, og jeg skal tage den anden del, så skal vi fandme... Nej, vi har ikke snakket om det. Jo, det har vi. Så har vi også en Steam-gruppe, man kan synes godt om, hvor man kan spille med os, hvis vi spiller noget, en spilledag eller en livestream, hvor vi kan spille med os en eller andet. Så kan man join via den måde. Så har vi også en Facebook-gruppe, hvor hvis man har nogle private spørgsmål, man gerne vil stille, så kan man synes godt om det, og så lave en privat kommentar, privat besked til os faktisk. På Facebook, ja. På Facebook. Vi svarer alle de private beskeder, men hvis det er noget relevant, hvis det er bare sådan noget hej, så svarer vi ikke på det. men hvis det er noget relevant spørgsmål, så svarer vi på det. Og så har vi også en t-shirt side, man kan tjekke ud, og så har vi også en Google Plus, man kan synes godt om. Google Plus! I må gerne følge os derinde. I får ikke noget ud af det, men bare gør det. Ja, bare gør det. Bare gør det. Hej alle sammen. Hej.